Pas op! Al fiskegrejet er klar! Fiskeri! En passende aktivitet for Teen Titans. Måske fanger vi ikke nogen fisk, men noget siger mig, at vi får nogle gode jokes på krogen. Men hvis joken er for lille, smider man den tilbage igen. Okay, den ryger i vandet. Hvad er det for en lyd? Den lyder så bekendt. Alarmen. Sært. Hvorfor skulle vi Teen Titans pludselig få en alarm? Det lyder måske skørt, men jeg tror, det er fordi, vi er superhelte. Kan I ikke huske det? Vi kæmpede utrætteligt for at redde de uskyldige og inspirere folket. Vi kæmpede imod ondskaben selv i retfærdighedens navn. Det er rigtigt. Hvordan i alverden kan vi have glemt den vigtigste del af, hvem vi er? Vi har nok haft travlt med noget andet, som at spise chili. Magiske toiletteventyr. Det står på rulleskøjter. Klæder sig ud som basemor. Og så tilfældige møder. Og vi er dykket ned i ejendomsinvesteringer. Det er alt sammen spild af tid! Bortset fra investeringerne i fast ejendom, det er en meget bedre måde at bruge penge på, end for eksempel en dyr efteruddannelse. The Brain er gået amok, og kun vi kan standse ham. Vi er superhelte, og nu må vi opføre os derefter. Men vi har glemt, hvordan man gør det. Jeg er sikker på, at det nok dukker op. Titans! Hvorfor råbte du pludselig Titans? Jeg ved det ikke. Det fløj ligesom bare ud af mig, da vi skulle afsted, og jeg føler, der stikker noget under. Forsigtig med generatoren. Den er afgørende for min plan om verdens herredømme. Din plan slutter her, Brain. Teen Titans. Jeg må indrømme, at det overrasker mig at se jer her. Vi er måske lidt rustne, men når ondskaben truer den frie verden, er Teen Titans på pletten. Titans! Titans, hvad for noget? Jeg er stadig helt blank her. Titans! Spis tacos! Nej, det er ikke det. Hjælp mig lige. Titans! Tilmelde sig en surfkonkurrence. Tag på ferie i Kroatien. Nej, nej, det var noget smart og energisk. Titans! Bliv et med naturen! Er I en killing? Nej, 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 nej. Det er... Titans... Okay. De har generatoren, men det er ikke for sent. Vi skal bare ind og ødelægge den for at spolere Brains onde plan. Igen, jeg synes, vi skal bede nogle andre om at ordne det. Der er ingen andre. Vi er det bolværk, hvorpå ondskaben knuses, okay? Godt. Bolværk. Fint nok. Hvordan kommer vi ind? Først skal vi have klaret ham robotvagten. Er der nogen, der kan huske, hvordan man gør det? Jo, det er mit speciale. Den klarer jeg. Jeg tager dig ud nu, fjols. Hey, kom med hjem til mig. Du skal ikke være sky. Her dufter. Kom med ud i køkkenet. Der er noget rigtig, rigtig lækkert på menuen. Rejer og kød. Du fortjener det her. Rejer og kød. Der bliver serveret her. Og alt det bliver serveret for. Nemlig, skatter. Nu skal du bare nyde din rejer og dit kød. Wow! Bisbøj slog den robot helt ud. Et særligt måltid til en særlig robot. Han lavede den lækreste omgang rejer og kød. Den mest romantiske ret i verden. Shh, stille! Bisbøj gør det færdigt nu. Det er ved at blive sent. Jeg må hellere komme afsted. Lad mig følge dig hjem, baby. Jeg har haft sådan en dejlig aften. Det er min far. Jeg må hellere gå ind. Jeg kan bare det her! Klik på abonner, så du ikke går glip af en Cartoon Network-video.